Ja, altså det er jo en præsentation helt uden, at jeg får lov til at sige, hvad jeg laver og hvem jeg er. Så det får I lige til at starte med. Bare lige så I ved, hvad det er for en fisk, der skal prøve at sige noget til jer de næste 35 minutter. Udover at hedde Michael, så er gift med Helene, har en dreng, der hedder Joel, og så arbejder jeg. Jeg har to jobs. Det ene er, at jeg er præst i Vejle. I frivilligheden Broen, hvor jeg sat laver kirke for unge i Revel. Og derudover så er jeg ansat på Børkop Højskole, hvor jeg underviser i Gamle Testamente og praktisk teologi, plejer jeg at sige. Så det er sådan en dobbelt job, 50-50. Nu ved I det, så kan jeg jo lige prøve at vurdere, om det passer til det, jeg så siger. Og sådan noget. Godt så. Jeg vil gerne starte med at stille jer et spørgsmål, som jeg har gået og tykket lidt på i løbet af ugen. Jeg håber, du kan være med, også selvom at du ikke har været med i løbet af ugen, men der kommer lige et par referencer tilbage, fordi vi har faktisk været sammen om nogle ting i løbet af den sidste uges tid. Spørgsmålet lyder, hvad er frihed? Altså, hvad er frihed? Hvad vil det egentlig sige at være fri? Hvad er frihed? Her kommer lige et par eksempler. For 10 år siden, der fik jeg min første bil. Frihed. For 7 år siden, der blev jeg gift. Frihed. For 2 år siden cirka, der landede jeg 2 jobs, som jeg virkelig, virkelig gerne ville have. Frihed. Og min personlige favorit. For 1 år siden, der blev jeg far. Frihed. Hvad er frihed? Hvad er frihed? Jeg er kristen. Frihed. Jeg tror, at Gud, han taler sandt om livet. Frihed. Jeg tror, at det han siger om, hvad der er rigtigt og forkert, og hvad meningen er med livet, at det er sådan, det er. Frihed. Jeg ved ikke, hvordan du har det, men for mig, så er den oplevelsen af at være kristen, nogle gange, at jeg har sådan en battle mellem frihed på den ene side, og så det, jeg tror på, altså sandheden, på den anden side. At hvis jeg sådan i sandhed skulle være fri, så skulle jeg gå på kompromis med sandhed. Helt ærligt. Jeg ved godt, det ikke er særlig kristen at sige. Og jeg ved også godt, at der måske allerede nu sidder nogen, der tænker, ja, men han kommer med et mænd lige om lidt og sådan noget. Men prøv bare lige at følge min tankerække. Bare lige kort. Har du det ikke også sådan en gang imellem? Kristendommen vil gerne fortælle dig, hvad du skal tænke. Vil gerne fortælle dig, hvad du skal gøre. Vil gerne fortælle dig, hvad du skal mene. Og lige pludselig så får man den her oplevelse af, at prædikanter og præster og så videre, de bliver ved med at sige, der er frihed i Kristus. Så stop med at arbejde sort. Der er frihed i Kristus. Så stop med at lyve. Er det frihed? Det er hovedspørgsmålet for i aften. Hvordan kombinerer jeg min frihed og sandhed? Kan det virkelig passe, at det at være kristen, det faktisk er frihed? At det at følge efter sandheden, det at følge efter Bibelen, det at følge efter Jesus, at det er frihed og sandhed kombineret? Det er det store spørgsmål, som jeg godt vil prøve at svare på i aften. Og jeg har godt tænkt mig at starte med at prøve at definere frihed for jer. Altså, jeg har siddet og nørdet lidt, altså begrebet, ikke? Og nu får I lige 2 definitioner af begrebet frihed, fordi at begrebet har ændret karakter ret meget i løbet af de sidste 2.000 år. Ja, når man er teolog, så er man altid 2.000 år tilbage. Ja, sorry.
Men de gamle grækere, det er faktisk over 2000 år siden, de definerede frihed ved, at frihed det er friheden til at gøre sin pligt. Det, jeg ved ikke, det synes jeg ikke overhovedet lyder som frihed. Men altså, frihed til at gøre det, du havde pligt til. Så hvis du i sandhed var et frit menneske, så tog du del i din pligt som borger i samfundet. Og jo mere fri du var, jo mere committed du dig ind i det demokrati, eller jeg ved ikke, om vi skal sætte nogle anførselstegn på, ikke? Men det demokrati, de havde sådan i det gamle Grækenland. Så jo mere fri du var, jo mere skulle du forpligte dig. Jeg stødte på det her et sted, hvor jeg fik det til at give lidt mening. Det er sikkert sagt før, men min reference, det er Spider-Man. Så kulturel er jeg nemlig. Og i Spider-Man, den helt gamle, den med ham, der nu er blevet tyk, hvis du har set den nyeste, der siger onklen på sådan et meget kritisk tidspunkt i begyndelsen af filmen, siger han, with great power comes great responsibility. Med stor magt, med stor frihed, kommer stor ansvar. Det giver måske lidt mening. Frihed er din pligt. Jeg når alligevel, hvor påstår, at der er ret få af jer, der tænker, at det er det, frihed det betyder. Der er næsten ikke nogen, tror jeg, som ikke vil sige, at frihed handler om frihed fra noget. Altså, det er for eksempel den følelse, man har, når det bliver sommerferie, og man har studeret, eller om man har været på arbejde, så den der sidste arbejdsstudiedag, et eller andet, den er slut, man kommer hjem, nu er der ferie. Hvad er følelsen? Jo, følelsen af frihed. Det tidspunkt i mit liv, jeg har følt mig allermest fri på nogensinde, det var, da jeg fik den der ufatteligt grimme hat på hovedet, efter 3 år, gymnasiet. Det er et af de tidspunkter i mit liv, jeg har følt mig allermest fri på. Fordi jeg forbinder frihed med frihed fra noget. Og jo mere jeg så kan blive fri fra noget, jo mere fri er jeg så. Men det er faktisk et stort problem. Jeg ved ikke, om man nogensinde har prøvet at overveje, hvad der sker, hvis man rendyrker den vision for frihed. Hvis man virkelig tænker, okay, jeg vil rendyrke den frihed. Altså frihed. Jeg vil ikke være afhængig af noget. Jeg vil have total frihed. Hvis du rendyrker den frihed, hvad sker der så med dit liv? Jamen det første, der sker, det er, at du kan godt vinke farvel til alle relationer i dit liv. For med det samme, du går ind i en meningsfuld relation, det kan være et ægteskab, det kan være et venskab, det kan være forældreskab, det kan være andre skabe, et eller andet. Med det samme, du går ind i sådan et skab, så minimerer du din egen frihed. Du minimerer din egen frihed. Du kan også godt sige farvel til alle dine bedrifter nogensinde. For hvis du gerne vil bedrive noget i den her verden, så kræver det commitment. Og commitment, det er tid. Og du vil opleve, at det måske er smart eller fedt i starten, men på et tidspunkt, så vil du gå op for dig, mit commitment har bundet mig. Så hvis du i sandhed vil være fri, så kan du heller ikke bedrive noget. Fordi din frihed vil ødelægge din mulighed for at komme fremad i verden. Så du vil sidde tilbage i din frihed, fuldstændig uden at have nogen at dele det med, og fuldstændig uden at gøre noget. Undskyld mig, men det lyder som det frygteligste liv, jeg kan forestille mig. Det gør det virkelig. Jeg tror ikke på, at det er rigtig frihed. Og det betyder, at vi har 2 dårlige definitioner af frihed. Altså, jeg tillader mig at sige, at den første er dårlig, ikke? Men frihed er altså ikke noget, jeg kan præstere. Det er den gamle model. Og frihed er heller ikke frelæggelse af ansvar. Det er den nye model. Hvis jeg skal finde sand frihed, så må jeg finde sandhed, tror jeg. En af mine hovedpåstande i aften er, at frihed, det kommer ikke indenfra, men det kommer udefra. Jeg har lyst til at læse en tekst for jer. Og jeg advarer bare lige inden. Jeg har fået en svær tekst. Så vi kommer lige til at bruge noget tid på at forstå den. For det har jeg nemlig brugt noget tid på. Vi er i Johannes Evangeliet kapitel 8, vers 31-38. Og Jesus, han har en samtale med nogle jøder. Og nu skal I bare høre.
Jesus sagde nu til de jøder, der var kommet til tro på ham: "Hvis I bliver i mit ord, er I sandelig mine disciple, og I skal lære sandheden at kende, og sandheden skal gøre jer frie." De svarede ham: "Vi er Abrahams efterkommere og har aldrig trællet for nogen. Hvordan kan du så sige, I skal blive frie?" Jesus svarede dem: "Sandelig, sandelig siger jeg, enhver som gør synden, er syndens træl. Men trælen bliver ikke i huset for evigt. Sønnen bliver der for evigt. Hvis altså sønnen får gjort jer frie, skal I være virkelig frie. Jeg ved, I er Abrahams efterkommere, men I vil have mig slået ihjel, fordi mit ord ikke når ind til jer. Jeg siger, hvad jeg har set hos faderen, og I gør også, hvad I har hørt af jeres fader." Okay, jeg ved ikke, om nogen af jer har stået en lille smule af, og det er også det er fair nok, for der er faktisk nogle ting her, som giver meget lidt mening, hvis man ikke lige bruger noget tid på at prøve at få det pakket ud. For det første, så noget af det, som slår mig, når jeg læser teksten, det er, at Jesus glad, sur. Altså, det er glad, sur, det er måske et dumt spørgsmål. Virker han hård, eller virker han blød? Hård, ikke? Han virker til at være sådan rimelig: "Hey, jeg har noget, jeg gerne vil sige til jer." Og det forvirrer mig helt vildt meget, fordi teksten starter med at sige til nogen, der var kommet til tro på Jesus. Og så siger Jesus til dem, som er kommet til tro på ham, at hvis I bliver i mine ord, så skal I sandelig være frie. Og så slutter han af med faktisk at sige til dem, at I vil have mig slået ihjel. Og man tænker sådan, er det ikke dem, der er kommet til tro på dig? Jeg tror, at en løsning til den her tekst, og jeg har virkelig slået sig med det, men det jeg kommer frem til er følgende. At en løsning for at forstå den her lidt underlige dynamik, det er, at Jesus på den ene side, eller at Jesus skal bruge af sin guddommelige alvidenhed. Jeg tror, at dem, som Jesus snakker med her, det er mennesker, som kommer til at stå med palmegrene, palmesøndag, senere, og vifte med dem, og råbe Hosianna, Davids søn, når Jesus er på vej ind i Jerusalem. Og så er det de samme mennesker, som ganske få dage senere vælger at stille sig op og råbe: "Korsfæst ham, korsfæst ham, korsfæst ham." Og det tror jeg, at Jesus han allerede ved. Og jeg tror, det er derfor, han taler til dem på den her måde. De er allerede begyndt at følge ham. De er allerede begyndt at klippe palmegren af. Men han ved godt, at det ikke stikker dybt nok for dem. Han ved godt, at de højst sandsynligt regner med en politisk befrielse. Og han kommer ikke med en politisk befrielse. Han kommer med en åndelig befrielse. Det næste, der er svært i den her tekst, og der er en anden ting, der er svært i teksten. Jeg ved ikke, om I lagde mærke til det, men de her mennesker, som Jesus han snakker med, de kommer med den mest, altså undskyld mig, forskruet udmelding, man kan komme med, når man er jøde for 2000 år siden. Sætningen lyder sådan her: "Vi har aldrig trællet for nogen." Jamen, undskyld mig. Jeg mindes Egypten. Var der ikke noget med en Moses, der skulle igennem noget vand? Eller et eller andet, ikke? Jeg synes måske også, der var nogen, der hed filistrene og amalekitterne, og vist også nogle flere, som sådan på skift har invaderet. Jeg synes faktisk også, der var noget med Babylon, som kom og ødelagde landet og tog dem alle sammen med til Babylon og sådan noget. Yes. Og for ikke at snakke om, hvis I nu er totalt historieløse: I er besat af Rom! Det er virkelig en fjollet kommentar, når man sådan lige læser den. Men jeg tror, at det, vi skal forstå her, det er, at de taler ikke politisk. De taler teologi. De taler jødisk. De taler 2000 år gammelt sprog. Og hvad betyder det? Jo, det betyder, at de har den teologiske overbevisning, at de er et særligt udvalgt folk, og at Gud på en særlig måde går med dem. Og så kan det godt være, at det på papiret ligner, at de er besat af nogen, men i sandhed er de jo teologisk set frie. Så når Jesus han kommer og siger, I skal blive frie, så siger de, det er vi altså allerede. Vi skal bare lige have smidt romerne ud, men vi er det allerede, for det er vi jo teologisk.
Vi er jo Guds udvalgte folk, og derfor er vi frie. Og Jesus, han kommer så og i rette sætter dem og siger, nej, I er ikke frie, for I kan ikke blive frie på den måde, I gerne vil være frie på. For I har et problem, og det problem, det er synd. Jeres problem er, at I lever et liv, som bare ikke er perfekt. Og I har brug for det perfekte, for at kunne for alvor få lov til at blive en del af mit rige. Og hvis I ikke lever det perfekte liv, så har I ikke den frihed, I tror, I har. Så er I faktisk slaver. Både Jesus og de her mennesker, han snakker med, har faktisk fanget. Det er en teologisk snak, det her. Det er ikke en politisk snak. Teologisk snak. Og det diskuterer de så. Og Jesus siger til dem, prøv at høre her. Der er kun én ting, der kan gøre sandt fri. Der er kun én ting, der kan forbinde sandhed og frihed. Der er kun én ting, der kan fjerne det her versus, som vi har fået placeret i midten. Der er kun én ting, og hvem er det? Det er Jesus. Jesus er den eneste, som kan fjerne det, der ligger imellem. Hvis de vil sige om dem selv, at deres dybeste identitetsmarkør er, at de er Abrahams børn, så er der et versus imellem deres sandhed og deres frihed, og de vil aldrig i sandhed blive frie. Og det samme gælder for os i dag. Hvis der er noget imellem mig og Gud, som er en dybere identitetsmarkør end det, at jeg er kristen, så bliver min sandhed og frihed spillet ud med hinanden. Men ved I hvad, venner? Det er sidste aften, og I skal have gode nyheder. Det er her. Du ryger derned. Og i stedet for, så har jeg lyst til at samle den her op og sætte den lige midt i. Fordi frihed, det er i Kristus lig med sandhed. Frihed er i Kristus lig med sandhed. Sandhed er i Kristus lig med frihed, og det vil jeg gerne bruge lidt tid på her til sidst. Og til sidst, det betyder ikke noget. Jeg har stadigvæk noget tid. Jamen, det ved I godt, når prædikanter siger her til slut. Det eneste, det betyder, det er, hør lige efter. Det betyder ikke, jeg er færdig. Ja. Fordi måske sidder nogen af jer nu og tænker, ja, jeg ved godt, at jeg er fri, fordi det siger Bibelen jo, og på et eller andet tidspunkt en dag, så skal jeg få lov til at være på den nye jord, og så skal der være fest og flødeboller og sang og dans og alle de der ting, og så skal jeg være fri. Og ved I hvad, det er rigtigt. Det ser vi frem imod. Vi ser frem imod den dag, hvor vi kan få lov til at være sandt frie og opleve sand frihed. Hvor det her limetegn ikke bare bliver sådan et, ja, jeg ved det i princippet, for det kan jeg læse, men hvor du kan mærke det, erfare det, se det, at sandhed og frihed spiller totalt sammen. Det her limetegn, det skal blive totalt tydeligt en dag. Det er ret fedt. Men jeg har lyst til også lige at udfordre dig på, at vi ikke skal være mennesker, som bare sidder og glæder os til at dø. Det sagde min religionslærer i gymnasiet. Indermissionske mennesker, det er sådan nogle, der bare sidder. Det er gamle mennesker, der sidder og glæder sig til at dø. Hvor til en fra min klasse vendte sig om og sådan lidt forunderligt spurgte, hvor meget glæder du dig egentlig til det, Michael? Jeg kunne godt tænke mig at komme med det mest provokerende, jeg skal sige i aften. Det mest provokerende, jeg gerne vil sige til jer i aften, det er, at jeg tror på, at det her, at friheden er noget, som ikke er en konstant faktor i dit liv med Jesus. Forstået på den måde ikke, at du har fået friheden. Ikke? Retfærdiggørelse, frihed, bum. Men vi arbejder også med et liv. Og i dit liv kan du leve et liv i større og i mindre frihed. I større og i mindre frihed.
Det siger ikke noget om din frihed i forhold til Jesus. Det siger noget i forhold til om din frihed her på jorden. Og nu bliver jeg lige en lille bitte smule provokerende. Og det håber jeg, I kan være med på. Hvis du vælger at leve et liv, hvor du giver efter for dine lyster, for dine impulser, hvis du søger frihed ved at smide fra dig, ved ansvarsflugt, hvis du søger dine impulser, så er der en risiko for, at dine impulser bliver til vane. Og der er en risiko for, at dine vaner, det bliver til karaktertræk. Og der er en risiko for, at din karaktertræk bliver til din skæbne. Det handler ikke om din mulighed for frelse, men det handler bare om dit liv nu. Som kristen, så er det faktisk enormt vigtigt at kigge på, hvad er det for et liv, jeg lever med Gud? Og jeg tror på, at hvis du bruger tid sammen med Gud, i relation med ham, hvis du søger hans visdom, hans vejledning, hans nærvær, så tror jeg på, at du vil få lov til at opleve at blive sat fri. Også for jordiske ting engang imellem. Jeg siger ikke, jeg kan ikke garantere det vel. Jeg er ikke herlighedsteolog, så det kan jeg desværre ikke. Men jeg vil gerne love dig, at Jesus er i gang med at arbejde i dit liv. Og jeg tror, at hvis du sætter dig ned sammen med Jesus og virkelig arbejder dit liv igennem med ham, søger hans nærvær, søger hans vilje for dit liv, så tror jeg, at han vil udfordre dig til at bryde med nogle af de ting, som er gået fra impulser til vaner til karaktertræk i dit liv. Her kommer lige et par eksempler. Jeg bliver lige nødt til at tjekke min telefon. Det bliver lige nødt til. Det er lidt tid siden, jeg har tjekket den sidst. Jeg bliver lige nødt til at have et glas alkohol, før jeg går i seng. Altså, det bliver jeg lige nødt til, fordi det er lige sådan, det er bedst. Jeg bliver lige nødt til at tale grimt om dem, jeg er træt af, fordi jeg bobler over med det. Det bliver jeg lige nødt til. Jeg bliver lige nødt til at onanere til porno. Det bliver jeg lige nødt til. Det er ikke nødvendigvis alting, der er synd. Noget er. Men jeg tror på, at Gud en gang imellem kalder os ind i frihed. Også på den her jord. Også på den her jord. Jeg tror, at vi kan skrumpe og udvide vores frihed. At Gud kan skrumpe og udvide vores frihed for os. Så søg nærværet med ham. Det var provokationen. Det var provokationen. Lad os lige bruge lidt mere tid på bogstavet herovre, fordi det handler også om sandhed. Ikke? Og noget af det, som jeg synes er vigtigt at sige om sandhed, det er, at ligesom med frihed, så kommer sandhed ikke indefra, men det kommer udefra. Ligesom at frihed er noget, der bliver givet fra Gud til os, så er sandhed også noget, der kommer udefra. Hvis du er i tvivl om, det er rigtigt, så gå i Netto. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har prøvet det her. Jeg prøver det på ugentlig basis, vil jeg håbe også. Man starter i frugt og grønt, og tænker, her skal jeg købe et eller andet, for jeg vil gerne leve sundt. Og så går jeg videre, og så lander jeg i slikafdelingen. Det gør man lige med, hvad for en butik man er i, fordi sådan har de designet dem. Ik? Og så slår tanken mig. Klikmix. Og inden for ganske få minutter har jeg totalt dybt i mit hjerte følt følgende to sandheder. Jeg vil virkelig gerne leve sundt. Jeg vil virkelig gerne have en hyggelig aften med Klikmix. Og hvad siger det om dig, hvis du bare kan genkende en lille smule? Ja, altså, det siger bare, at du er et mega komplekst menneske. Og hvis du leder efter sandhed, så lad være med at lede derinde, for det bliver noget rod. Det bliver noget rod. Jeg tror simpelthen ikke på, at du kan finde sandheden derinde. Det er du simpelthen for rodet til. Jeg tror, sandheden skal komme
udefra. Og hvad er så sandheden? Sandheden, det er Jesus. Sandheden, det er Jesus. Jesus er sandheden. Jesus, det er ham, som får hele universet til at gå op. Han er den, der kan forklare dig din eksistens. Han er den, der giver dit liv mening. Han er den, der har styr på din fremtid. Det er ham, der har givet dig alt. Det er ham, der har skabt dig. Ham, der har tilgivet dig. Ham, der har købt dig fri af syndens ufrihed og dødens slaveri. Det er ham, der elsker. Det er ham, der giver livet farve. Det er ham, der gør alt smukt. Og det er ham, der var fra evighed og til evighed. Frihed, det er at kende ham. Kende sandheden. At hænge ud med ham. At se på ham igen og igen. Og blive lidt kulder. Lidt forundret. Lidt benovet. Lidt teenage forelsket. Det her, det håber jeg lyder dejligt. Mens jeg sidder og skriver det, så har vi ikke forsøgt at få det til at lyde dejligt. Få det til at lyde måske endda smukt. Og jeg har en afslutning til jer, som også er et forsøg på at sige det smukkeste, jeg ved, på den smukkeste måde, jeg kan. Og derfor så inviterer jeg lige et par musikere op på scenen. Ikke fordi, at det så på en særlig måde bliver helligåndsfyldt, eller fordi det på en særlig måde gør, at Gud er til stede i teltet. Men fordi, at jeg tror, at vi har det smukkeste budskab i verden, det sandeste og dejligste budskab i verden. Og jeg vil simpelthen så gerne prøve at præsentere det for jer, så smukt jeg kan. For på en eller anden måde prøve at gøre det retfærdighed. Og det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Men det vil jeg gerne. Så det prøver vi. Det prøver vi. Jeg vil gerne tale noget Jesus sandhed ind over dit liv. Jeg vil gerne tale noget sandhed ind over dit liv. Og jeg håber, at som jeg taler sandhed, så i stedet for den der modsætning, den der følelse af, at Jesus han vil styre mine tanker og mine handlinger, og den der ufrihed, som jeg tror mange af os nogle gange kommer i kontakt med i kristendommen. Jeg håber, at den må blive næsten sådan, altså fade ud for jer. Og det sidste, at der bare står tilbage, må være frihed. Frihed. Sandhed og frihed. Det er det, jeg håber på. Så her kommer der noget Jesus sandhed direkte fra Gud til dig. Er klar? Du bliver ikke vurderet på dine gerninger, for det du præsterer er ikke vigtigt for relationen mellem dig og Gud. Det er sandhed. Du vil aldrig nogensinde blive vurderet på dine gerninger. Og den der tror at hans handlinger kan vinde ham Guds gunst. Han kommer faktisk slet ikke med. Til gengæld så kan jeg fortælle jer, at den som bliver væk, og den som far vil, og den som ikke kan finde Gud, han er lovet at blive fundet af ham. Vi tror på en Gud, som forlader 99 for at gå ud og finde dig. For at gå ud og finde dig, det er det, vi tror på. Vi tror på, at den, som ikke magter at tro uden at tvivle, skal blive trøstet. Vi tror på, at den, som Gud har lovet troskab, vil altid være i Guds arme. Og her vil jeg gerne sige noget til jer. Gud har aldrig svigtet nogen.
Og han har ikke tænkt sig at starte med dig. Gud har aldrig svigtet nogen, og han har ikke tænkt sig at starte med dig. Men der er mere sandhed til jer. Jeg håber, I kan mærke friheden. En af sandhederne, det er, at den største i verden er den, der tjener de andre. Og i det her, den her verden, hvor Gud er chefen, hvor Gud er kongen, der er det ham, vi forventede mindst af, som gav os alt det, vi behøvede. Jesus. Det er en verden, hvor ydmyghed er almindelig. En verden, hvor kærlighed er uendelig. En verden, hvor glæden er uslukkelig. Du lever i en verden, hvor livet ultimativt er evigt, for han har vundet. Han har vundet. Han har vundet. Selve døden er død. Død, hvor er din sejr? Død, hvor er din brud? Gud, han har vundet. Og til sidst. Det er et rige, hvor den grumme og grusomme tilgives. Og det er et rige, hvor den første skal blive den sidste. Og den sidste skal blive den første. Et rige af helt ægte, sand, frisættende kærlighed. Lad os bede sammen. Almægtige himmelske far, jeg beder dig om, at din velsignelse må flyde frit i aften. Jeg beder dig om, at du vil velsigne og bevare hver enkelt, som sidder i det her telt. Far, jeg beder dig om, at du vil bringe helbredelse, hvor der er sygdom. Jeg beder dig om, at du vil bringe forløsning, hvor der er uforløst. Far, jeg beder dig om, at du vil bringe sandhed, hvor der er løgn. Og jeg beder dig om, far, at du vil sætte fri der, hvor der ingen frihed er. Og far, særligt så beder jeg for dem i aften, som overvejer, om din frihed er det værd. Som overvejer, om din frihed er noget, de skal tage del i. Far, jeg beder dig om, at du vil overbevise dem om din store kærlighed. Og jeg beder dig om, at du vil give dem alt det, som de har brug for. Far, vær med os, når vi lovsynger sammen. I dit evige, hellige, almægtige og fuldstændig fabelagtige navn. Amen.